Goddag og velkommen til Tobias' Matematikshow. I dag skal vi snakke om cosinus, sinus og tangent, og hvordan man bruger dem i praksis. Først så skal vi ligesom vise, hvorhen man bruger dem. Altså, det var ligesom i sidste video, bare lige for at opfriske det. Så vi siger, at den her vinkel, den er 36 grader. Så hvis du skal bruge sinus eller cosinus, så ville det skulle være, hvis du havde hypotenusen, og skulle finde den hosliggende kateter. Sinus, der vil du finde den kateter, der ligger længst væk, og hypotenusen. Og tangent vil du så bruge, hvis du ikke har hypotenusen, men du kun har de to kateter. Lad os prøve at regne det ud. Så vi siger, først siger vi cosinus til at finde den sidelængde, der er hernede. Så skal man så skrive cosinus til vinklen, de 36 grader, gange 5, ja, er lige med, det vil så være 4,05. Hvis vi så skal finde sinus, så vi skriver de 4,05 hernede. Hvis jeg skal finde sinus herover, så skal vi så bruge forholdet mellem vinklen, hypotenusen og den fraliggende kateter. Så vi skriver så sinus til de 36 gange 5, og så får vi så 2,93. Og så der er flere decimaler bagefter, men man kan ikke bare skrive alt uendelighed. Så hvis vi skal finde tangent, den skal vi så bruge, hvis at det er, at vi ikke har den her. Vi har kun de her to her, eller vi har den her hernede, og vi skal finde den her herover. Så der skriver man så tangent af vinklen gange de 4,05. Og så vil man stadigvæk få den her herover, som så er 2,93. Så nu har vi alle siderne i tangenten. Men lad os så sige, at vinklen forsvinder. Der var nogen, der stjal vinklen. Vinklen den er væk. Så skal vi finde vinklen. Må vi gøre det på, at vi bruger de inverse funktioner af cosinus og sinus. Og eventuelt også tangent. Det vi har tænkt os at gøre her, er, at vi starter med at bruge cosinus og så bagefter sinus. For at bruge sinus til vinklen, er det stadigvæk det samme forhold. Så det er den hosliggende kateter, hypotenusen, og så vinklen vi skal finde. Så hvis vi bruger cosinus invers er, så siger vi så 4,05 divideret med 5 fra hypotenusen. Det vil så give os vinklen herinde, som var de 36 grader. For at bruge sinus, så skal vi så bruge forholdet mellem den fraliggende kateter og hypotenusen og vinklen. Så derfor så siger vi så de 2,93 divideret med de 5, for at så få de 36 grader. Det er sådan, man bruger cosinus, sinus og tangent. Tak fordi I så med i dag. Det var Tobias.